Hej med dig, Jesper her fra Get Clients. Hvad er det største problem for klinikejere? Lad os prøve at tage et kig på det. Det jeg oplever, det er at få et stabilt flow af klienter. Det er komplekst at drive forretning i dag, så derfor det absolut største problem for klinikejere, det er at have et stabilt flow af klienter. Både af nye klienter, men også sørge for, at de eksisterende klienter de kommer igen. Lad os prøve at tage et kig på det her. Hvad er det andet største problem for klinikejere så? Det er markedsføring, det er kompliceret at lave. Yes, jeg medgiver det. Det er kompliceret at lave. Der sker ændringer hele tiden på det marked. Facebook laver om, Google laver om, Snapchat kommer ind over, TikTok kommer ind over. Så det er en kompliceret sag. Det er dyrt at hyre specialister til at lave det. Det er det også. Hvis du hyrer et markedsføringsbureau eller en specialist, så kan det let koste en 3, 4, 5, måske 6.000 kroner per måned at drive din markedsføring. Hvilken værdi vil det have for dig og din klinik, hvis at jeg kunne give dig en strategi, der er testet på plus 100 behandlere? Hvis jeg kunne lære dig at sætte en kampagne op, som jeg ved, der virker på få minutter. Du slipper for dyre regninger til markedsføringsspecialister, fordi du kan håndtere din markedsføring selv. Så hvis du har 2 minutter, så vil jeg vise dig lige præcis, hvordan jeg kan gøre det. Get Clients er en markedsføringsplatform for behandlere, hvor du har alt, du skal bruge i forhold til din markedsføring. Og lige præcis her har vi fået et produkt, hvor du kan oprette dine kampagner på få minutter. Alt det er lavet for dig. Du skal sådan set ikke tage stilling til ret meget andet, end at klikke på nogle knapper. Lad os prøve at tage et forsøg her. Lad os sige, at du er zoneterapeut. Her er nogle prædefinerede kampagner, hvor der er lavet alt fra tekst, og der er egentlig også et billede, men det kan selvfølgelig skiftes ud til det, der passer lige præcis til din klinik. Lad os sige, at vi er zoneterapeut, vi vil gerne lancere en kampagne. Vi vælger den her template her. Så det vi skal forholde os til, det er hvilken by vi har vores klinik i. Vi prøver at tage Vejle her. Behandlernavn, jeg hedder Jesper Troelsen. Hvilken rabat vil vi give på vores første behandling? Vi vil gerne give 25%. Og hvad skal det koste for klienten her? 400 kroner. Vi vil gerne lave en lead-formular, og den er allerede lavet, så man behøver ikke at ændre noget. Daglig budget, lad os sige, at vi bruger 85 kroner. Vores hjemmeside indsætter vi her. Vi vælger en radius rundt om vores klinik, vi gerne vil vise den her kampagne i. Hernede der kan vi vælge nogle flere ting. Vi kan vælge omkring vores targeting, altså hvor vi vil vise den, enten omkring en adresse, en by eller en region eller andet. Vi lader den egentlig bare være, som den er her, 10 km rundt om vores hjemmeadresse. Så kan vi tilføje medier her. Vi kan vælge at uploade vores eget billede. Vi kan tilføje teksten, og teksten den er egentlig prædefineret allerede, men alle de her koder, der er sat ind, det er jo det, vi indtastet heroppe for oven, så de bliver automatisk sat ind i teksten. Du kan selvfølgelig gå ind og ændre i teksten, alt efter behov. Hvis du vil skrive nogle andre ting, så er du velkommen til det. Jeg vil dog sige, at den her tekst, den er gennemtestet i forhold til de elementer, der skal være i teksten, de er allerede lavet. Hernede, der indsætter du jeres privatlivspolitik. Og her kan du indsætte en Facebook pixel, hvis du har det opsat på din Business Manager konto hos Facebook. Så trykker du Launch Campaign, og så har du en kampagne kørende på Facebook. Lad os prøve at kigge på automatikken bagved. Når klienterne begynder at komme ind på din kampagne, så skal vi have en eller anden form for automatisering, der sørger for, at blandt andet klienten får en besked på sms. Der kommer en intern notifikation til dig omkring, at der er kommet en potentiel kunde. Vi skal have lavet en salgspipeline, så vi kan holde styr på vores kunder, og hvor de er henne i hele forløbet. Og det gør vi på følgende måde. Vi har jo lavet vores Facebook-annonce, så det vi skal definere, det er, jamen, hvad er det, der starter det workflow her, eller den her arbejdsopgave. Og det er jo, at der er udfyldt en formular på Facebook, og der vælger vi egentlig bare, hvad det er for en formular. Og den vælger vi her, og trykker gem. Så er der allerede lavet en sms til kunden her. Det kan I selvfølgelig ret i, som I vil. Der bliver sendt en intern notifikation til dig. Der bliver oprettet i en pipeline. Og så afventer vi egentlig et svar fra kunden. Og hvis de svarer, så bliver de guidet ind i, hvor de kan booke en tid i dit bookingsystem. Hvis de ikke svarer retur, jamen så har vi nogle opfølgende sms'er, der egentlig kører nogle dage for at ligesom sørge for, at de bliver aktiveret, de her kære klienter her. Så alt det foregår per automatik fra lead, de kommer ind på din annonce, til at de booker en aftale i din kalender. Lettere kan det ikke gøres. Alt er sat op på forhånd. Det eneste, du skal gøre, er at klikke dig igennem de her forskellige ting i opsætning af kampagnen.
Hvis du synes, det her det lyder interessant, og kunne du tænke dig en uforpligtende snak med mig, og prøve at se, om det her det kunne være noget for din klinik, jamen så klik på knappen herunder og udfyld eventuelt formularen, og så lad os tage en snak og se, om det kunne være noget for din forretning. Jeg håber, vi snakkes ved. Hej.